Holmegaard præsenterer Perfection, den prisvindende glasserie til den professionelle vintjener og alle vinelskere. Perfection-serien er designet og udviklet med de rigtige funktioner for korrekt og optimal behandling af vinen. Perfection kendes på den karakteristiske skænkelinje, som går gennem alle glasene og giver serien et elegant og strømlignet udtryk, som vil klæde enhver borddækning. Hvert glas er designet til, at den korrekte mængde vin skænkes op til knækket, hvilket giver den optimale store overflade til vinen at udvikle sig på. Således sikrer man også en smuk og perfekt skænkning, og forhindrer samtidig, at man kommer til at skænke for lidt eller for meget i glasset. Perfection-serien, der er valgt af mange kvalitetsbevidste restauranter, er designet af Tom Nybro. Sidste nyhed i Perfection-serien er den smukke vinkaraffel, som er udviklet med flere specielle fordele, der skal gøre arbejdet lettere og mere optimalt for den professionelle vintjener, der stiller store krav til korrekt behandling af vinen på en travl hverdag. Den nye karaffel er skabt til nænsom og effektiv iltning af vinen. Dekantering af vinen er der egentlig kun tale om, hvis vinen har bundfald. Men i de fleste tilfælde benytter man omhældning i karaffel for at ilte og åbne vinen, så den kan udfolde sit bedste potentiale optimalt. Når man hælder vin på en karaffel, iltes den under omhældningen. Anvender man en karaffel med god bredde i bunden, får vinen en stor overflade, der øger iltningen. Ønsker man at åbne en vin, så aromaen og de forskellige nuancer kommer rigtigt frem, og man samtidig lige får blødgjort en eventuel stramhed i vinen, så er det vigtigt, at man ikke stresser vinen, så den risikerer at lukke sig, og man derved ufrivilligt arbejder imod hensigten. Derfor er det optimalt med en nænsom og professionel dekantering, der lader vinen komme til sit rette, uden at blive rystet ud af sin fine balance. Dette gælder specielt for vine med lidt alder. Vin er en levende organisme, der skal behandles med følelse og respekt, hvis man ønsker at opnå den bedste oplevelse med vinen. Selv en ung hverdagsvin kan få åbnet op for smagsnuancerne og derved let hæve sig over sit prisniveau. I sit arbejde med Perfection har Tom Nybro netop haft fokus på konstruktionen og skabt en karaffel, der ikke bare er æstetisk, men også intelligent i sin formgivning. Karafflens tragt har en stor åbning og en smal hals, hvilket gør, at vinen slynges rundt med centrifugalkraft og lægger sig i et millimetertyndt lag, når den løber ned langs hele karafflens inderside med en nænsom rislen, uden at stresse vinen. De færreste tænker over, at vinens vej ned til bunden også er af stor betydning, og hvis man bruger 20-30 sekunder på at hælde vinen op i Perfection-karafflen, så har man allerede givet vinen en meget effektiv og skånsom iltning, der gør, at vinen i langt de fleste tilfælde allerede kan skænkes efter 10-15 minutter i karafflen, hvor vinen så lige er faldet til ro og har udviklet sig. På grund af formen i bunden kan karafflen let tiltes og løftes, uden at vinen skvulper rundt i karafflen og forårsager en ubalance. Boblen i bunden af karafflen gør, at man kan se vinens beskaffenhed og farven i kanten gennem et tyndt lag og derved kontrollere, om vinen ser ud, som den skal. Med et let og sikkert greb i bunden af karafflen kan vinen slynges forsigtigt rundt, og man kan så dufte til vinens bouquet og tjekke, om vinen er klar til servering. Takket være fordybningen i bunden er karafflen let at holde på og skænke af. Når vinen skænkes i Perfection Stor Rød, så ved vintjeneren eller den private vært, at når man skænker op til skænkelinjen, så vil der være den korrekte mængde vin, cirka en sjettedel af en flaske, 12,5 centiliter, som i øvrigt også svarer til cirka en genstand. En tilpas mængde, der giver en god balance og en flot stor overflade til videreudvikling af vinen i glasset. Efter første skænkning kommer boblen i bunden til syne, og karafflens design reducerer vinens overflade væsentligt, hvilket forhindrer den resterende vin i at overilte. Karafflen skylles med varmt vand direkte fra vandhanen og sættes eventuelt på hovedet i et stativ, så der ikke kommer støv eller kalkrender i bunden, og karafflen står klar til næste brug. Den smukke og funktionelle Perfection-karaffel er mundblæst og håndlavet ifølge Holmegaards traditioner og erfaring, med respekt for, at alle funktionerne kan samles i det markante design med et smukt udtryk. Og selvfølgelig i den bedste høje glaskvalitet. Perfection champagneglasset er designet med en rimelig stor overflade op til skænkelinjen, der gør det let og elegant at skænke champagnen korrekt i glasene af en omgang. Overfladen udvikler samtidig en god bouquet, så man også kan få lov at dufte champagnen. En pæn åbning gør det let og behageligt at drikke champagnen af glasset. Skænker man cirka op til skænkelinjen, så vil knækket på glasset understøtte og give det visuelle udtryk af, at alle glas står skænket præcis med samme mængde. Elegant og indbydende.
Tjeneren vil vide, at der så går en flaske til 8 glas, hvilket gør det let at beregne, hvor mange flasker der går til en perfekt skænkning til receptionen eller festen. Perfection-glassenes udformning gør også, at de er utroligt stærke og holdbare. Champagneglas er normalt ekstra udsatte, da de mange gange stilles og efterlades alle steder. Det er let at skubbe glasene sammen, så de står flot og perfekt på linje, da foden lige er 2 mm bredere end glasset, hvilket også forhindrer den irriterende klirrelyd, når man går med glasene på en bakke. En perfekt og optimalt skænket flaske eller dåseøl skal selvfølgelig ske i et Perfection ølglas på stilk. Tilt glasset lidt og hæld den kolde øl op ad kanten i glasset. Stil glasset op, når den sidste del af øllet skænkes rask i glasset. Så vil øl og skum stå flot og perfekt som en velskænket fadøl. Ølglasset kan nu serveres pænt på bordet, uden flasken eller dåsen. Ølglassets pokalform sikrer, at overfladen hele tiden virker frisk og indbydende, da overfladen mindskes, mens øllet drikkes.